Jeg har fået besøg her i studiet, fordi nu skal det handle om en en ungdomsensemble, som man kan opleve på Svendborg, eller i Svendborg Forsamlingshus. Det hedder Dreams and Nightmares. Og øh, for at blive lidt klogere på det her, så har jeg fået besøg af Bo Otterstrøm og øh, Clara værme Otterstrøm. Ja, det er far og datter. Velkommen til begge to. Tak skal du have. Det. Og øh, Bo... Øh, det er jo øh, den her forestilling, det er jo egentlig Art Train, som står bag den her ligesom initiativtageren til den, fordi at der har været noget coronapandemi, som har gjort, at de kan ikke rigtig komme ud i verden øh, mere om det lidt senere. Først skal vi lige have styr på det her Art Train. Hvad er det egentlig for en størrelse? Art Train er en der har eksisteret i godt 20 år og har øh, lavet rigtig mange forskellige internationale ungdomsprojekter. I, her i Danmark, og, og også koordineret mange projekter rundt omkring i Europa. Og øh, det er jo med bevillinger for det, der i dag hedder Erasmus, som tidligere hed Active Unge, men Erasmus, Plus øh, bor nu i Svendborg, så derfor er det også dejligt at komme og præsentere forestillingen af Dreams and Nightmares for Young Artist i Svendborg. Ja, fordi inden vi går mere ind i den her Dreams and Nightmares Young Artist, øh, hvis der ikke var corona. Hvordan, hvordan vil Art train så egentlig arbejde? Hvordan vil det så se ud? Jamen, det er sådan, at Art train jo normalt arbejder med at anvende kunst som værktøj, så øh, personlig udvikling til lyst til læring for unge, og I har lavet rigtig mange også sociale projekter, jeg vil sige, hvor det handler om involvering af dårligt stillede unge. Øh, det her projekt, det, det er en undtagelse. Det er et nyt kan man sige, en ny form for artigende arbejde, hvor det handler om at hjælpe unge kunstnere, unge professionelle kunstnere nyuddannede kunstnere øh, videre i, i deres liv og i deres karriere. Og der har vi så lavet et ensemble, som arbejder i fem uger, og skulle have været rundt om Østersøen. Øh, Ja, det er jo, alle lande lukker ned, og det har været umuligt at rejse. Øh, nu begynder det så småt at åbne op, men det er så for sent for vores vedkommende. Til gengæld så øh, konsulterede vi så i Rasmus Plus-kontoret her i Svendborg, og fik øh, at vide, at det var okay, hvis vi lavede det om til en tur rundt om Storvælt i stedet for. Øh, og det er så det, vi er i gang med, og er her i Svendborg i den her uge, indtil på lørdag den 8. Og Clara, du er, jo, du er jo en del af det her ja, ensemble. Du er uddannet ja, professionel danser. Du har danset hele dit liv siden du var helt lille. Hvordan er det for dig at, at, at ja, være en del af det her, og der så også lige er corona oveni? Det er jo sindssygt fedt, at det kan lade sig altså gøre, specielt under de her omstændigheder. Man kan sige, det har jo været hårdt for alle her i corona-tiden, men øh, kunstnerne har jo haft intet at lave. Så, øh, så på den måde er det jo sindssygt dejligt at være tilbage igen også på scenen. Øh, det er også en helt ny måde for mig at arbejde på, fordi vi jo ikke kun danser i forestillingen. Vi er 20 forskellige kunstnere med hver vores øh, kunstneriske værdier og baggrund. Så på den måde har det været mega spændende at være i en ensemble, hvor der er så mange forskelligheder. Det er jo meget nyt for mig, så det lærer jeg rigtig meget af. Og netop det her med at skulle ja, sammensætte forskellige, som ikke kun er, er dansere, det er noget det vi snakker videre om lige efter Rex Orange County på nummer 10 out of 10. Fortsat har besøg her i studiet af formanden for Art Train, Bo Otterstrøm, og så professionel danser, Clara Værme Otterstrøm. Og øh, det er jo fordi, at øh, i den her uge er, er Fendi her i det sydfynske med forestillingen Dreams and Nightmares. Og Clara, du fik lige før sagt det her med, at øh, du er danser, men... Når du er på scenen, så er det jo med os andre folk, som ikke er dansere. Så der er jo et stort puslespil, der skal gå op i sådan en forestilling her. Hvad for udfordringer giver det? Man kan sige, at vi er jo 20 forskellige kunstnere, som har hver vores måde at arbejde på, og nogle af de her kunstnere er jo vant til at sidde i et musikstudie og ikke nødvendigvis at stå på scenen. Der er også en billedkunstner med, der er også en, en der laver skulptur på scenen, så der er rigtig mange ting, der skal gå op på den måde, fordi at folk skal lære at præsentere sig selv på scenen, have en, en vis form for udstråling og ikke gå ind i sin egen lille kunstnerboble. Så det har været et kæmpe puslespil også for instruktøren at få det bedste ud af hver en, altså alle, alle har ligesom noget at byde ind med, men hvordan får man ligesom det koblet sammen, så det ligesom går op i en højere enhed. Det har også været en udfordring for mig som danser, ligesom at skulle tage hensyn til mange andre mennesker, som har en helt anden måde at arbejde på, end jeg er vant til. Men det er spændende. Ja, fordi altså, det, er jo, det, lyder jo super spændende. Altså, et af som du siger, man skal selvfølgelig fokusere på, på sin egen del, men det der med at få det til at spille sammen, så, så der er stadig er sammenhæng i hele forestillingen også. Hvor, hvor meget er I inddraget også i, øh, i planlægningen af forestillingen? Altså, er, er, du ligesom, så har du ansvar for, for dansen, og så skal du koordinere med de andre, eller hvordan hænger det sammen? Altså jeg er dansekoordinator, men har også øh, været med til at koordinere hele projektet sådan overordnet. Så derfor er mit øh, ansvar også ligesom at få folk til at være der til tiden og nogle af de lidt sådan, mere kedelige opgaver. Men samtidig så er jeg jo også øh, er der jo også som danser, og tager måske nogle beslutninger for dansegruppen. Øh, øh, men, øh, men hvad hedder det? Ja, altså nu at det er mere med ligesom at få folk til at, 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 at få det hele til at, at hænge sammen. Og, og man kan sige, det er svært nogle gange, fordi mange har ligesom idéer til den her forestilling, og alle vil ligesom gerne have deres idéer igennem, så nogle gange skal vi også til ligesom at korte ned, fordi man kan sige, at forestillingen er jo lavet i samarbejde med os kunstnere. Det er ikke instruktøren, der har sagt, hvad der nødvendigvis skal siges og gøres, men han har kommet med nogle idéer til hver scene og nogle idéer til, hvilke udtryk han gerne vil have, og så er det ligesom vores ansvar som kunstnere at fylde scenen ud med, med vores individuelle øh, kunstform. Så på den måde øh, er det lidt svært nogle gange at få alt til at hænge sammen, fordi alle jo ligesom har øh, en masse idéer på den måde. Og Bo, hvorfor er det egentlig så vigtigt at, at få lavet den forestilling her? Jo, det er, er det på den måde, at der er mange unge kunstnere, altså alle unge kunstnere har problemer med at få finde et job, og når de endelig finder noget øh, at arbejde med, så er det underbetalt, øh, og, og øh, natarbejde ofte, og, og så videre. Der, der er alle mulige øh, proble eller problemer i, i, med at forene drømmen, øh, drømmen om at udfolde sig kunstnerisk, og så det, at øh, man skal betale huslejen. Og det er at noget af det, forestillingen selv øh, sætter fokus på, og det er også noget af det, vi generelt arbejder med lige i øjeblikket i Art Train. Der er også øh, en gruppe, der sidder og laver podcast, og der er en, der udkommer i dag, som øh, specielt handler om, om øh, kunstner og penge, øh, og, og det kan man se ind på arttrain.dk. Der, der er den første podcast udkommet for en måned siden, der hedder Clara ved danser, og tager udgangspunkt i Klares situation med en skade. Øh, Clara, prøve sig under uddannelsen i mønsten. Nu kommer der så en, en, en generel øh, podcast om, om øh, øh, vanskelighederne ved at og, og klare sig som kunstner. Og det kan man som sagt så finde på arttrain.dk. Og i den her uge, så kan man altså også komme ned og opleve jer ja, nede i Svendborg Forsamlingshus. Det er noget, det, vi snakker videre om lige efter Miley Cyrus og Slide Away. I studiet der er jeg fortsat uh, besøg af formand for Art Train, Bo Otterstrøm, og så professionel danser, Clara værme Otterstrøm. Og uh, det er jo fordi, i den her uge er, er her i det sydfynske med uh, det her internationale ungdomsensemble, som man kan opleve i, i Svendborg Forsamlingshus uh, Dreams and Nightmares hedder det. Man kan faktisk komme ned og op opleve det jo allerede i aften, men der er ikke ret mange billetter tilbage. Men så er I jo heldigvis hele ugen, så der er også tid senere. Clara, nu... Uh, det er jo det er et projekt, her, eller en forestilling, jeg har skulle op og stå på en lille måneds tid. Hvordan har det været at, at arbejde så intensivt med noget, som man ved, okay, det, der, er, der er ikke ret meget tid til at, at få det her op at stå? Altså, man kan sige, at det har været virkelig hårdt. Altså, normalt så bruger man, man kan faktisk bruge flere år på sådan en proces, som vi har øh, ja, kottet ned til en måned. Selvfølgelig har vi haft forarbejde hjemmefra, fordi forskellige kunstnere har skulle skrive deres historier, sådan, som vi skal bruge i forestillingen, at lave sådan en, en stor produktion på en måned, det er virkelig hårdt, men jeg vil sige, at vi har haft øh, alle odds imod os, og alligevel så står vi her med noget, der næsten er en færdig forestilling, så jeg synes øh, simpelthen, det er så sejt af os alle sammen. Øhm, så ja, den her uge har vi jo de her, vi kalder det åbne prøver i, i Svendborg, fordi forestillingen stadig er... Den er færdig, men der er nogle ting, der skal finjusteres. Men det er også en god øh, øh, måde at involvere publikum og måske skabe en dialog om, øh, om selve forestillingen, og at publikum kan give os noget feedback, som vi så kan tage med, når vi skal lave forestillingerne i København. Ja. Og øh, som sagt, det er jo blandt andet i aften, hvor der er, ja, der er nærmest udsolgt, men så er I der altså også mulighed for det både på, på torsdag og på fredag at komme ind og, og opleve det her. Ja, den her forestilling, som vi er for sat sammen på en, en lille måneds tid. Det er rigtigt. På torsdag, Kristi himmelfartsdag, der er forestillingen kl. 16, altså kl. 4 om eftermiddagen. Og på fredag er det klokken 20, klokken 8 om aftenen. Så og der, der er stadigvæk øh, pladser. Det er jo sådan, at øh, generelt så er, er pladserne meget begrænsede i de her coronatider. Vi skal stadigvæk holde afstand, så derfor er det mere at slå til. Øh, det er ikke rigtigt billet i døren, øh, man, øh, skal øh, faktisk øh, bestille hjemmefra. Øh, det er ikke nogen coronaregel, så vidt jeg ved, men, men ja, det måske er det alligevel. <laughs> så gå ind på Svendborg Forsamlingshus hjemmeside og, og, og book billetterne der, så slipper vi også for at stå og røre ved penge eller andet øh, ved indgangen til Svend Svendborg Forsamlingshus. Så, ja. Og så jeg til allersidst, Clara, hvorfor skal folk komme ind og opleve den her ungdomsensemble? Jeg synes, det er rigtig vigtigt øh, faktisk at sætte sig ind i, hvordan øh, kunstnere, og specielt unge kunstnere, har det nu til dags. Fordi øh, der er mange, der tror, at vi bare render rundt og har det sjovt og laver, hvad vi elsker. Det gør vi også noget af tiden, men øh, der er nogle vilkår, som er rigtig hårde. Og jeg synes, det er vigtigt i en verden, hvor vi bruger kunst meget mere, end vi egentlig ved, vi gør. Eben, når du ser en film, når du læser en bog, alt er kunst. Så synes jeg også, det er vigtigt at sætte sig ind i, hvordan vi faktisk har det som kunstner. Og det er jo de emner, vi tager op i forestilling, Og så er det visuelt en meget smuk forestilling, så man lærer noget af den, og man får en god oplevelse. Det kunne ikke blive bedre. Så er ledes opfordringen givet videre, altså hoppe ind på Svendborg forsamlingshus og se, om der er en billet eller to tilbage. Jeg siger mange tak for besøget, og så må I have rigtig god fornøjelse med det. Tak for det. Tak for det. Vi elsker hele Sydfyn. Vi det er